Sister Francisca, oh! Men tager vi ud på bilen allerede op i første sving? Jamen, selvom bare går i alternativ, så kan han overhovedet ikke røre Ole. Det suger. Jeg plejer godt lige at bruge det sidste et slikstik her foran, og så gider jeg ikke lige stå der med mikrofonen. Men han får vel holdt på den på et tidspunkt. Jeg skal i hvert fald lige på den anden side afsøge, når det eksperimenterer. Men Ole Frohav, der er her, Carlilla! Så må indrømme, de kan i hvert fald lægge skråt sidevejs. Og gule flag, på grund af selvfølgelig, det holder, eller desværre, det holder tre biler herovre. Forhåbentlig ikke, der er lige stor skade, som ikke svarer til os, at der er slem skade. Men Forne Skorten håndterer Atle Ørmund. Den prøver at hænge på. Med garanti i Volvo-Rosen, hvis jeg kan det. Men Ole, han kommer ikke sådan. Han bliver jo så plads lidt. Jeg er glad for at slutte, for det er faktisk halvkampen, der står herude nu. Men Nikke Bakken for anden sidste omgang. Ole Frohav! Om det er tid til målfaget, så vil jeg også falde med på at gå ind her, hvis jeg vil til at lege. Nu er det for